Dag, jeg hedder Tony. Er InMoon egnet til alle? Ja, uanset alder, med eller uden fysisk-motoriske udfordringer, eller kognitive eller mentale udfordringer, kan man anvende en InMoon. Nogen skal selvfølgelig have hjælp til det. Når jeg kan sige det så sikkert, så er det fordi, at anvendelsen af InMoon er aldeles individuel. Det drejer sig naturligvis om brugerens muligheder, og det drejer sig om de muligheder, som en hjælper eller en terapeut har. Alt, hvad man laver med en InMoon, er sansestimulering. Derfor så skal man være opmærksom på de reaktioner, man får. Så særligt hvis man har nervelidelser, eller man er særlig sensitiv, eller måske meget fysisk svag, skal man være opmærksom på det. Men ja, InMoon er egnet til alle. Er der nogle bivirkninger ved InMoon? Ja, bortset fra, at brugerne oftest er meget glade for at have den og er kede af at skal undvære den, kan vi ikke sige, at der er nogle bivirkninger. Og så alligevel. Fordi sansestimulering giver altid reaktioner. Nogle af de reaktioner, de kan være, at man pludselig begynder at græde, eller pludselig begynder at fryse. Det kan også være, at man bliver vred. Man kan ikke kalde det for en egentlig bivirkning, men det er en reaktion på sansestimuleringen. Der er også nogen, der bliver vrede og siger, at de vil absolut ikke have en InMoon. Og det respekterer vi naturligvis. En afvisning skal man dog ikke altid tage for absolut, fordi specielt mennesker, som har kognitive udfordringer, kan have svært ved at tage noget nyt ind. Så giv det lige en chance mere. Prøv på en anden måde. Prøv en anden dag. Tilbyd InMoon på en anden måde. Har man særligt sensitive sanser eller andre ubalancer i sansesystemet, kan det faktisk være lidt en udfordring at anvende en InMoon. Men netop her kan InMoon gå ind og støtte. Kan man for eksempel ikke lide, at noget rører ved huden, eller bryder man sig ikke om, at noget vibrerer? Har man svært ved at tage nogle bestemte lyde ind, eller er man bare usikker på noget nyt, der kommer omkring en? Kan InMoon faktisk være med til at ændre grænsen for sanseoplevelsen? Man kan arbejde med en ganske lille, kort, hurtig sansestimulering, som så ganske langsomt over tid bliver længere og større og udvides til måske hele kroppen og bevægelser og lytte og se og mærke og føle og fornemme. Mennesker, der er svagtseende eller blinde, kan uden problemer anvende og få udbytte af en InMoon. Musikken er der jo lige så snart jeg rører ved den. Og InMoons betræk er designet, så de alle sammen har tydelige berøringselementer, som stimulerer. Og det er uanset om det er en Modance, en Novelax eller en Mojoy. En yderligere fordel, hvis man er svagtseende, er, at man ikke skal fumle med knapper eller en fjernbetjening eller lignende. Når jeg tager InMoon op, spiller den musik, og når jeg lægger den fra mig, klinger musikken ud. Også svagt hørende og døve kan have glæde af InMoon. Det gælder naturligvis den taktile sansestimulering, men det gælder i høj grad vibrationerne. Alt efter hvor meget man bevæger InMoon, følger vibrationerne jo med. Og vibrationerne kan man ikke bare mærke i hænderne, men man kan lægge InMoon over hele kroppen. Og så kan man bruge kroppen som en slags klangbund, hvor vibrationerne kan brede sig. Nogle døve kan rent faktisk høre musikken, når de lægger øret tæt ved.
Man kan jo lægge en hovedpude her. Eller, og det ligger den i nakken. Når man arbejder med sansestimulering, hvor det er musikken, der er det bærende element, er det selvfølgelig meget vigtigt, at man finder det rigtige lydniveau. Det afhænger fuldstændig af brugeren, anvendelsen, handlingen og også oftest af det rum, man er i. InMoon har 3 lydniveau, og de står beskrevet i InMo brugermanualen her. Og på vores hjemmeside er der instruktionsvideoer, og der er et link her til det. Det er ret vigtigt, at man er opmærksom på, at InMoons lydniveau ikke er beregnet til, at man skal sidde og lytte til den sådan her. Alle 3 lydniveau er beregnet til, at man har den et eller andet sted rundt omkring sig, og man anvender den til en bevægelse. Hvis man gerne vil bruge InMoon til at ligge og hvile med og sove med, og man synes, at selv det laveste lydniveau er for højt, kan man lægge et tæppe henover, og man har stadigvæk gavn af vibrationerne. Jeg håber, at jeg nu har vist nogle af de muligheder, der er med InMoon, og at den faktisk er egnet til, skal vi sige, næsten alle.